Hej med dig. Her er mit søndagstip til dig. Prøv at lægge mærke til mit coverbillede her. Giv dig struktur og fokus, så du undgår nyhedsstrøm tidsrøveri. Her kommer mit ultimative tip til, hvordan du kan spare din tid, til hvordan du kan komme omkring de rigtige i dit netværk. For det er ikke nødvendigvis alle i dit netværk, som er vigtige for dig. Her er det et spørgsmål om at bygge lister for dem, du gerne vil se indhold fra. Så er du ikke afhængig af algoritmer, du er ikke afhængig af, at du får vist det, som du gerne vil have vist, og du får ikke spildt din tid med at se reklamer i din nyhedsstrøm. Så nu vil jeg vise dig, hvordan du rent faktisk gør. Det du gør, det er, at du starter med her og går op i søgebaren her. I det øjeblik, du trykker på søgebaren her, og den her drop-down-menu kommer, så skal du trykke Enter. Du skal ikke vælge noget af det, der er nedenunder, du skal bare trykke Enter. Så det gør jeg her. Så kommer jeg ind i LinkedIns søgemotor. Det næste, du gør her, det er, at du trykker på den fane, der hedder indlæg her. Når du har trykket på den, så ruller du en lille smule videre, og så trykker du på sorter efter, og så siger du seneste, og vis resultater. Derefter, så kan du vælge et tidsinterval. Og her er det lidt, kan man sige, vigtigt, at du afgør med dig selv, hvor ofte vil du tjekke de her profiler eller virksomhedssider, som du skal omkring. Hvis du ligesom mig tænker, jamen jeg skal tjekke det en gang om dagen, så sætter du på 24 timer. Hvis du tænker, jamen jeg har andre ting i livet, end at sidde på LinkedIn, i modsætning til mig, så kan du gå ind og vælge sidste uge. Her er det bare vigtigt, at du vælger i forvejen her og sige, jamen det er så min kadence. Så hvis du vælger sidste uge, jamen så er det cirka den samme ugedag, du vælger og kan man sige aktivere de her lister, som jeg viser dig lige om lidt. Nu tager jeg bare sidste uge her, og så trykker jeg vis resultater. Så nu har jeg en nyhedsstrøm uafhængig af mit netværk med det sidste nye først. Så vil jeg gå over i alle filtre her. Det er det nemmeste. Så vil jeg scrolle en lille smule ned her, og så vil jeg skrive fra medlem her. Og så kan du så begynde at skrive nogle personer på her, som du tænker er vigtige for dig, du gerne vil se indhold fra. Og så vælger jeg lige bare et par stykker her, bare som eksempel her. Vi tager også lige den gode Torleif. Ja, vi gør så. Og så tager vi også lige... vi holder den der. Det er super fint. Så skal du vide her, at du kan jo også taste ind for virksomhedssider. Så det er også en mulighed, hvis det giver mening for dig. Nu kan vi tage min virksomhedsside her som eksempel. Så trykker vi lige den ind. Så trykker du på den, der hedder vis resultater. Skal vi lige have skubbet lidt til den her. Det kan du så ikke se, det er fordi, det har ikke med i billedet, men lige her nede under pilen her, der er en, der hedder vis resultater, så den trykker jeg lige på. Det jeg så har nu, det er en nyhedsstrøm udelukkende med dem, som er vigtige for mig. Så her har vi en fra Torleif Godved, der kan trykke synes godt om. Så har vi en fra Giovanni, og så har vi en mere fra Torleif og en mere fra Giovanni, og så fremdeles her. Så sådan kan man sige, kan jeg komme omkring det vigtigste i mit netværk. Det du så gør her, det er, at du gemmer linket heroppe, der er URL'en, så du kan vende tilbage til den uge efter uge. Nu har jeg valgt ugen som eksempel her. Jeg kan godt lide at bogmærke det med browser og lave lister, så her kan du trykke på stjernen, og så kan du opbygge et mappesystem, og så kan du kalde den et eller andet. Nu kan vi kalde den test her. Og så har jeg mit eget herovre, som hedder, den er så bare kaldt den her ting her, så det er egentlig mine weblister, der ligger herinde, og så trykker jeg gem her. Så vil den ligge herunder, der ligger test her. Det du skal vide her, det er, at nu så jeg lige, at min virksomhedsside ikke kom med. Nå, det er også ligegyldigt. Det virker stadigvæk som eksempel. Det der du skal vide her, det er, at på den her liste her, der kan du i princippet komme alle dem på, du gerne vil. Men der er et kapacitetsproblem, og det ligger helt præcist på 27-28 stykker. Men jeg plejer at sige 25 per liste. Så her kan det godt være, at du tænker, at jeg har jo 150 mennesker, jeg gerne vil omkring. Jamen, i det tilfælde, så er det bare 6 forskellige lister med 25 på hver. Og så er du kørt det på den del. Og bare for at vise dig, hvordan det fungerer, så har jeg mine lister herovre. Så her er der webliste 1, 2,
og 3, og så har jeg nogle andre ting også her. Så det jeg i princippet gør, det er med de her 6 klik, så trykker jeg højre klik, og så siger åbn alle 6. Så åbner så de her 3 faner med VIP-lister med, 25 mennesker på hver, og så får jeg like og kommenteret, hvor jeg gerne skulle gøre det. Det du skal vide her, det er, at det her kan jo bruges til mange forskellige ting. Det her kan bruges til, jamen du vil gerne se fagligt indhold for fagrelevant netværk. Du arbejder måske med salg, så du vil gerne have det for dine potentielle kunder og nuværende kunder, således du kan interagere med deres indhold og være synlig over for dem. Det kan også være dine ambassadører, det kan være dine kollegaer. Der kan være rigtig mange muligheder her. Det vigtigste er bare, at du udvælger dem, som du gerne vil se indhold fra. Så skal du også vide, at du faktisk ikke behøver at være forbundet med de mennesker, der kommer på de her weblister. Det er ikke et must. Det er selvfølgelig en god idé, at man kan kommunikere med hinanden, men det behøver du ikke at være som sådan. Så det var mit søndagstip i den her omgang. Håber, at du kunne bruge det til noget. Hej herfra.